Pink Gamers her. Pink Gamers.dk her. Ja, vi spiller begge to, og vi tager random weapons every time. Altså, random weapons hver gang. Så, men det her, det er en lille introduktionsvideo. Og nok også starten på vores random gameplay. Husk ikke at dræbe mig, Jyle. Ja, vi jailkiller ikke. Er du... Nå okay, jeg skulle ellers lige til at lukke det ud, så. Nej. Jeg kan mærke, at du er Sky. Så tager du meget fejl. Det ved jeg også. Nå, der er ikke... ud! Ja. Nå, der var lige en, der hed Benny, der siger noget. Lukker du mig ud? Ja. Nå, der går jeg så ud. Hvor er det ud? Ja. Så join CT, når det kommer ind igen. Du ved godt, at jeg bare faldt til random. Fuck, hvor sødt våben jeg fik. Hvad fik du? CC's minigun. Jeg er Jyle lige nu. Eller ikke Jyle, men oven på Jyle. Nå, han kom lige. Benny var i Jyle. Jeg dræbte næsten. Fuck. Han er der nede igen. Det skulle der. Ja. Og camper du? Jeg holdt øje med ham. I Sky? Jeg stod i Sky og sigtede efter ham. Ej, camper. Jamen det var da jeg så ham var i jail. Altså, det var sådan, ligesom man følger en. Altså med en gun, altså hvis der er en der kommer sådan, og så kommer han der, så, altså. Jeg er oven på jail igen. Er du oven på jail igen? Ja. Så kommer jeg da lige og joiner dig. Hej. Okay, det gjorde jeg ikke. Nej, det kunne jeg også. Hvor er han henne? Jeg prøver det igen. Oh shit. Ja. No! Jeg kan ellers lige se dig. Der er en Galil, der venter på dig. Herovre. Han ryger. Er han i jail? Ja. Så luk ham ud. Nej. Jo, luk ham ud. Vi jailkiller ikke. Vi er ikke nye. Fuck, han har RPG på. Snakkede du ham inden for jail af? Jeg havde åbnet porten. Ej, for helvede Emil. Jeg gik og ventede på ham med CT Sport. Jeg kan godt gøre det igen, hvor jeg er oppe i jail. Pis, jeg landede for top. Jeg er også i jail. Jeg landede ikke i jail, der jeg prøvede at forsøge. Og han er i jail. Ikke at komme ud. Too late. Pis, jeg rører i jail. Hjælp mig. Nej, den var åben. Ja, jeg skadede ham lidt, tror jeg. Der kom i hvert fald blod. Jeg ved om jeg ramte ham. Jeg så ham lige ryge på vej nedad. Ja, jeg landede til. Var det dig, der lige var i sø? Det var mig, der lige hoppede ned, ja. Ja, godt. Hvad der er det surfer der? Ja. Jeg surfer på det grå hav. Eller det brå. Nej, det brå. Nej, det brune hav. Jeg røg i jail. Og jeg er ikke den mest prof til at surfe. Jeg er mere den der prof til at... Og det der, jeg åbnede med en machine gun. Ja, du kan godt skyde dig han på jo. Fuck! Nej, du skulle skynde dig. Jeg var virkelig tæt på at få ham. Jeg så ham lige komme hen til jail, og så hoppede jeg ned til CT Spawn. Hvor han var der. Det var ikke camping den her gang, faktisk. Er du røget jail igen? Ikke hjælp mig, ikke hjælp mig. Okay. Jeg har min yndlingshåndpistol. Prøv at gætte, hvad det er. Nej, CT Spawn. Prøv at gætte, hvad mit yndlingsvåben er. Og nej, det er mig, der er CT Spawn og B hopper rundt. Nå, han røg i CT Spawn og hoppede videre. Der var han.
Fuck, han bruger scout, mand. Skal vi spille noget højhus måske? Ej, jeg skal fandme ikke spille højhus. Nu kan vi ikke spille noget andet på grund af, at der er RPG på den her server der. RPG? Ja. Sådan at man kan få mere liv og sådan noget. Ja. Fuck, hvor nederen. Ja, derfor gider jeg ikke spille den her. Kan vi ikke bare spille noget højhus? Bare os to? Nej, ikke bare overstå. Så skal det være mod andre. Jeg er lort. Ja, men den her, den er mega syg, den er. Det er mega god højhusbane. Nå, det kan jeg ikke lige nu. Vil du så spille dit også med mig? Nej, ikke mod dig. Den eneste grund til, at vi vil spille surf mod dig, det er fordi, at... han er ude nu. Det er fordi, at... der har jeg en fordel. Jeg kan surfe. Men jeg kan ramme. Og jeg kan også surfe. Ja, men jeg kan ikke ramme. Nej, det har jeg lært. Ja, nej. Jeg har en lortegun. Jeg har en AVP. Jeg startede med AVP. Hvad? Jeg valgte ikke. Ja, det gør man nogle gange. Nå, jeg har lige skiftet våben. Der var du, og du tog lige en AVP. Ja. Og jeg er en no-scope ekspert til YouTube. Ja. Så du skal seriøst have lært, hvordan fraps virker. Ja, så kan jeg optage noget af lige, hvor jeg no-scoper lidt. Ja. For eksempel Call of Duty. Nej, det er jeg ikke god til at no-scope i. Jeg taler om Counter-Strike. Men ja, jeg skal optage noget Call of Duty Black Ops 2 Zombies. Nej, ikke Zombies kun, men også multiplayer. Pisse mig tæt på rammen. Ej, her en dag, og så skal vi seriøst spille noget Roblox. Hvad? Vi skal seriøst spille noget Roblox en dag. Nej, det gider jeg ikke. Hvorfor ikke? Eller Battlefield Heroes. Ja, det gider jeg så godt. Men Good Game Gangster, det er bare ikke sjovt nok til at vise YouTube. Det kan de så kan vi vise, hvis vi lige er gået level op. Ja. Eller når det er, jeg skal lave en ny familie, sådan der ikke er så meget stridighed over skolen. Og ved du hvad, jeg fik faktisk Lukas til ikke vil angribe den. Og Victor, han vil også godt med ind i den. I hvad for en? Vores nye familie. Ja, når den bliver lavet. Ja. Kan du gå ind på den der platform op i luften? Hvorfor? Hvad? Hvorfor? Sådan har jeg lige været der. Du skal blive ved med at være der. Nej, så snakker du mig. Så snakker. Nej, så snakker. Ja, jeg snakker dig. Ja, det går jeg til sidst. Jeg mener, så nakker du mig. Nej. Pis, jeg nåede lige præcis ikke skyde. Hvad laver du? Sidder du bare der og kamper? Sidder du bare der og kamperer? Ja, jeg var på camping der, det må du undskylde. Må man ikke være på camping en gang imellem? Nej. Lød du ramt der? Nej. Pis. For ellers så havde jeg fandme lavet et nice hit. Nej, jeg er ikke nogen steder henne. Og den her, der stod her foran. Nej, pissepyt. Der er et langt fald. Trollelulilulila, jeg sidder med 30 fps. Jeg spiller med 30 fps. Jeg tror, jeg vil spille det her 60. Og hvis jeg nu satte det til 100, kunne jeg nok også spille det i 100. Hvor er du? Der. Nej! Det kan ikke hoppe! Der kunne jeg allerede se lidt første skud. Din lille kamperer, mand. Og du klarer over, det gjorde jeg ikke engang. Ramte jeg dig? Nej, det er en skid.
Jeg kan godt lide, jeg sidder bare og flyver rundt på mappet lige nu, jeg gør. I can see you. Jeg er fucking ligeglad. I can see you. Følger du efter mig, eller? Nej, jeg så dig bare lige hurtigt surf. Og så er det sådan... Ja, jeg surfer lidt overalt. Der var du. Au! Der ramte jeg dig. Ja. Nej, jeg har 81. Jeg har kun 81 HP tilbage. 81. Det skal heller ikke særlig meget. Jeg er et sted, hvor der står CT i bunden. Så ved jeg godt, hvor du er. Du vil bare have, at du bokker der, så du kan få mig, ikke? Nej. Woo! Kan du lige lukke mig ud af jail? Jeg var selv i jail og røg lige ud igen. Ja! Jeg lukker mig selv ud! Yeah! Nederen gun. Ja, det gør det bare hver gang du kommer ind, så får du en AVP, ikke? Nej, jeg fik en koldt. Koldt. Koldt, hvad er det? M16. Skorstræk M4A1. Det er en koldt. Nå, usyn. Nej! M4A1. M4. Nå. Den kalder man for M4 kold. Den hedder nemlig kold, den på shoppen. Så den kalder man koldt. Nej, den kalder du koldt. Hvorfor kalder alle mine venner den så også koldt? Fordi det er dine venner. Hvor fuck var du henne? Jeg var lige kommet ud af jail. Det var seriøst. Ja, jamen, jeg kan så ikke lide det her, fordi at vi finder aldrig hinanden ligesom sidst. What? På grund af det her random ribbons every time vi kan tage på nu, vi kan. Fuck dig. Der kan I se mine skålskuds. Du havde en machine gun. Jeg har en lortegun. Så der blev du ramt. Nej, gjorde jeg. Ej, der blev du ikke ramt. Okay, ja. Undskyld, jeg har mistet et armor. Ja, så er du også blevet ramt. Ja. Det er fordi, jeg egentlig bare kiggede på livene hver gang. Yes. Ses! Hvor meget liv har du? Ikke særlig meget. Wow, fuck, jeg buggede! Fuck, jeg buggede! Oh my god! Hvor meget liv har du? 100? 100. Seriøst, ramte jeg det ikke? Nej. Hvor meget armor? 100? Seriøst? Ja. Hvor meget liv har du tilbage? 12! Okay, så ved jeg bare, at jeg skal have et skud, så lidt død. Mit spørgsmål er, hvor du er. Camper du? Måske. Ikke mere. Jeg er sådan på fornemmelsen af, at du er et klamt sted. Jeg har på fornemmelsen af, at du snart går op i Sky. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg har på fornemmelsen af, at du sidder det der... Ja, du sidder der! Det er sådan en fucking nybet sted. Hvad mener du? Jeg var først lige kommet derhen. Ja, jeg så dig det her, hoppe det her, det er min yndlingsklasse, hvis ikke AVP tæller. Vil du høre, hvad jeg fik under random weapons? Ja, M16, ikke? Og de... Ja. And I know where you are. Oh fuck, jeg lagger. Jeg kører med 2 FPS. Det var unfair, jeg laggede. Jeg kørte med 2 Ramte jeg dig egentlig? Ja, jeg mistede 10 HP og 3 arme. What? Nu er jeg jo også syg i hovedet med den her. Du må ikke skyde mig hernede! Jo, jeg må bare ikke skyde udefra. Nej, du må ikke skyde mig her. Du må ikke skyde mig hernede! Det er ikke jail kill, det der. Jo, det er, fordi vi begge var i jail.
Nej, det er ikke jail kill. Du skal give mig et free kill, fordi at det var reglerne. Nej, Emil. Jail kill, ikke? Jamen, vi havde heller ikke... Jail kill, det er at stå udefra og skyde ind på. Det er at skyde udefra. Ja, det ved jeg godt, men jeg vil heller ikke have skyde hinanden der, og jeg var i gang med at tale om det. Så nakker du mig bare. Ja, okay. Og nej, jeg vil heller ikke have, at vi dræber hinanden herinde. Jeg blev ved med at sige, vi dræber ikke hinanden, vi dræber ikke hinanden. Og hvorfor er du Sky? Jeg hopper bare rundt. Jeg har lige taget en runde. Ja, du ramte mig. Det er fucking irriterende. Okay, nu ved jeg det. Fint. Jeg har verdens værste gun. Au. Hvor meget liv har du? 100. Nej, 73. Hvor er du? Nå, der. Og hvor er det der? Ingen steder. Ja. Oh yeah. Totally good guns. Hvorfor prøver du at skyde mig? Jeg gør da ikke dig noget. Jeg vil bare lige vise, hvilket våben jeg har fået. Jeg har lige fået sådan nogle mega fed. Jeg har lige fået en AK med den der. Jeg havde fået en AVP og en Diggy. Tror jeg, hvis vi kommer tæt på hinanden, ikke? Så er du så fucking død. Jeg har Rulle-Marie. Jeg har en scout. Okay. Jeg er psykopatisk til at no-scope, skal du regne med. Jeg ændrer lige hurtigt mit våben til et damage, der kan skyde hurtigt. Nå, du var ikke jail? Nej. Nej, jeg har ikke været jail. Hvad du har? Det har du vel i dit liv, har du ikke? Nej, jeg har ikke været i jail. Jeg har aldrig været i fængsel. Altså, jeg må ikke engang komme i fængsel. Jeg er ikke 15. Nej, jeg har heller ikke været i fængsel. Lol, jeg startede med at miste en af de der... Stop med at camp. Der. Fuck det der, de irriterende. Du har en sniper, du sidder og camper. Jeg har lige fået mega god gun, og så skyder du mig i luften. Det var altså også. Det er ikke camp. Fordi jeg gjorde det på mega kort tid. Nej! Jeg havde 4 liv. Skadede jeg dig? Ja. Nej, jeg kommer også lige i tanke om det. Jeg ramte dig ikke, vel? Nej. Okay, vi nakker ikke hinanden, Vi skal lige have en chance for at komme væk. Ja. Ellers havde det været lidt Og nu må vi. Ramte jeg dig? Nej. Lol. Der kom det der frem, når du rammer hende. Hvad skadede du mig? Hvad? Hvad skadede du? Nej, der kom sådan nogle ting frem, som der plejer at komme frem, når man rammer hende. Okay. Jeg har mistet et armor. Men det har du fra start. Ja, det er det. Nogle gange fra start. Og jeg glemmer lige, at man ikke kan zoome ud. Jeg har jo lige siddet og spillet Roblox. Jeg sidder ikke nogen steder. Men Emil, lige når vi er færdige med den her, ikke? Ja. Skal vi så måske hvad nu det hedder, få sat den her kanal op og få smidt den her på YouTube? Ja. Fuck, jeg laggede, men jeg ser for videre i lag. Og det er egentlig, det er min storebror, der har lagt mig surf. Emil? Ja? Vi glemte cocktailpølser. Nu? Det må du selv bestemme, skal. Jeg er ligeglad, om der kommer cocktailpølser endnu. Okay. Nå, hvad skal I så have at spise? For en anden gang skyld, så ved du godt, du skal fortælle mig, når du begynder at spille. Nej. Jeg skal have rester. Ja, okay. Og det der er ikke rimelig pinligt. Og det ligger med i videoen. Gør du? Jeg optager stadigvæk.
Hvorfor sidder der camper med en sniper? Det kan jeg ikke lide. Det gjorde jeg heller ikke. Jeg skød, imens jeg bevægede mig. Jeg kan godt lide at lige hoppe på porten. Det var bare fordi jeg kunne høre, at VP skud. Hej! Fuck! Nej! Hvad skete der, for jeg ikke ramte dig på alle de skud, jeg fyrte afsted? Du ramte mig et skud. Og så havde jeg lige fået en god gun. Imellem min død og så den næste der. Ramte jeg dig? No. Ramte jeg dig? Fuck! Jeg kom til at smide min gun, uden at samle en ny op. Og ja, jeg har mistet 25 HP. Det var meget. Det var alt for i dag, YouTube. Vi ses!